Arbejderfamilierne i byerne af Line, Simone, Sofie O. og Christina. Arbejderfamilierne i byerne havde meget til fælles med jordløse landarbejderfamilier. De var afhængige af lønindtægt, da de ikke havde mulighed for selv at producere livsfornødenheder. Arbejderfamilierne havde hver sin arbejdsplads, altså havde de ikke noget arbejdsfællesskab. Dermed også sagt, at deres liv var delt op i arbejde og fritid. Deres fritid gik ud på at varetage husarbejdet, passe og opdrage børnene, samt tilfredsstille følelsesmæssige og seksuelle behov. Indvandringen af landarbejderne startede i 1850'erne, men først i 1870'erne tog det så meget fat, at man begyndte at opdele dem i klasser: ufaglærte, faglærte og kvinder. Der var også forskel på, hvor man boede hen i forhold til løn, f.eks. om det var i provinsen eller i København. Fra 1870'erne til 1890'erne var byen præget af stor fattigdom. Det betød hårdt arbejde, elendige boligforhold, og familierne fik mange børn. I 1901 oplevede man, at københavnske arbejderpar i gennemsnit fik 5,7 børn. Dog døde 1/3 af disse. En søskendeflok på 10-12 børn var ikke et unormalt syn, selvom at det var en ekstra udgift for familierne. Børnene forsørgede også sig selv i alderen 8-10 år. Fra alderen 8-10 år. Grunden til, at man valgte at få så mange børn, grundet i, at bondesamfundets traditionelle børnebegrænsninger, som sen ægteskabsalder eller lang ammeperiode, var gået i opløsning. Alle i familien måtte slide hårdt, og hvis nogen blev syge, så troede det dermed familien. Fattighjælp var lille og meget ydmygende. Arbejdstiden for mænd var 11 timer i 1870. Kvinder havde arbejde, som kunne forenes med husarbejde og børnepasning, såsom syning, vask og rengøring, og børnene blev sat i arbejde allerede fra de var helt små. Dog blev de lønnet fra alderen 8-10. Det var jobs som f.eks. bud, barnepige og værksteder. I 1873 blev der lavet en mindste alder på 10 år på fabrikker. I 1901 blev den sat op til 12. Pengene, som børn tjente, gik til husholdningen. På grund af meget høj dødelighed i byerne, resulterede de i et stort antal enker og enkemænd. Enkemændene opgav ofte familien, medmindre de giftede sig hurtigt igen, mens mødrene forsøgte at klare sig igennem alene. I 1901 var der 10% af voksne i alderen 35-55, der enten var enker eller separeret. I andre familier oplevede man, at børn og koner til ufaglærte mænd måtte klare sig uden faderen, da han ofte efter arbejdstider sad på værtshuse sammen med kammeraterne. Man beregnede, at gennemsnitligt 70 liter brændevin blev drukket årligt per mand. Mor og barn stod derfor tæt sammen, og her betød det, at der var ingen leg til børn, men arbejde for overlevelse. Ikke alle mødre kunne overskue det, hvilket endte i store katastrofer, såsom at børnene levede alene på gaden. I den bedre stillede del af arbejderklassen var manden familiens overhoved, og kønsarbejdsfordelingen fra det førindustrielle samfund fortsatte. Idealet for kvinder handlede om, at de skulle koncentrere sig om husarbejdet og have ikke lønarbejde. De fleste kvinder havde dog deltidsarbejde ved siden af for at kunne forsørge familien. Familiens levestandard afhang af kvindens overskud samt muligheder for at lave og skaffe ting. Alt efter hvor godt stillede familierne var, afspejlede det sig i børnenes opdragelse. Det var faderen, der bestemte i hjemmet og havde krav om disciplin og lydighed. Tidens opdragelseslitteratur anbefalede dog beherskede og velovervejede straffe, men brugen af klø blev der i højere grad brug af. Denne tegning er tegnet af Ejgil Petersen og er fra 1913. Den viser en mand og hans hustru, som står i stuen. Billedet repræsenterer starten af 1900-tallet, hvor det var almindeligt, at manden var mere dominerende, hvilket ses ved, at kvinden står i baggrunden og gør rent. Som sagt er mændene kendt for i 1870'erne at drikke gennemsnitligt 70 liter brændevin om året.
Det betød altså, at kvinden i huset måtte klare sig selv og forsørge børnene og skaffe mad og husleje. I mange hjem bidrog manden heller ikke til noget. Han forventede dog, at kvinden stod for alt det huslige. Man kan blandt andet også se, at manden på billedet er omgivet af flasker, hvilket indikerer alt drikkeriet. Manden er fremstillet meget stor, vred og magtfuld, hvor kvinden er mere trist og underlegen over for mandens dominans. I denne kilde, som vi har læst, er det en Maren Westh, der fortæller om, hvordan hun har levet op igennem udviklingen af industrialiseringen. Maren Westh er blevet dikteret af en anonym, som derefter har nedskrevet og udgivet erindringen. Erindringen er dikteret i 1932. Der står i denne tekst, at Maren fortæller, hvordan livet har været op igennem udviklingen af industrialisering, hvor hun fortæller om, hvordan de har flyttet fra by til by for at søge arbejde, hvor de har været meget præget af sygdom og arbejdsulykker. Desuden har hun gennem årene født mange børn, men størstedelen dør efter kort tid grundet de ringe kår, de levede under. Af temaer, der er vi inden for arbejdsløshed, død, sult, sygdom, arbejde, udvikling og overlevelse. Erindringens centrale pointe er at vise livsvilkårene i et land under udvikling med specielt fokus på urbaniseringen. Vi får et meget kraftigt indtryk af, at det er helt almindelig hverdagskost. Det er en førstehåndstekst, da Maren selv er blevet dikteret, men den er ikke samtidig, da hun fortæller om noget, der tidligere er hændt. Vi får det her indtryk af, at Maren Westh blot har fortalt hendes livshistorie uden nogen egentlig hensigt. Hun er meget neutral, og Maren Westh virker helt afklaret med hendes situation, hvilket betyder, at der ikke rigtig er nogen tendens og dermed en øget troværdighed. Denne kilde kan vi bruge til vores historiske undersøgelse i form af, at vi får et indblik i, hvorledes familierne levede. Dermed også, at vi ser, hvordan kvinderne og idealet for dem var med, at de koncentrerer sig om husarbejdet, samt at mændene bliver ved med at søge arbejde og forsøge at forsørge dem. Også at familiens levestandard jo afhænger af kvindens overskud samt muligheder for at lave og skaffe ting, får vi også et indblik i. Dermed får vi også et stort indtryk af, hvor stor dødeligheden har været, i og med at hun mister 5 ud af 6 børn.